Så, nu filmer jeg også. Så ser vi, så putter vi det helt til magnetstolen her. Det lyser temmelig kraftigt op. Det lyser meget kraftigt. Og så er det vildt ud, at der røg, der bare står op. Ja. Så kunne det her lyse mindre. Jeg vil prøve igen efter, men det er mere slukket lys. Sådan der. Nej, nu kommer det igen. Der er stadig masser af lys i det. Hold da op. Kom stadig igen, var det? Jeg havde faktisk tænkt på, at det nok ville ske. Ja, det skulle nok brænde hjem. Det er det. Jeg kan da ikke have været. Nu bliver vi lidt upopulære, tror jeg. Jeg tror, det ikke er... Kan det sidde? Ja, alt for meget i hvert fald. Jeg tror, jeg fik den film. Det er det, der optager i hvert fald stadig den her. Så det...